Fra Sauers side så er der i år denne her nyhed, som er deres Sauer 101 GTI, som er det her thumbhole rifle. Det nye i år er, at den nu fås med dæmper integreret i piben, så den hedder nu Sauer 101 GTI Silence, som den er her. Der er justerbar kindpude, rembøjleren her aftagelig som standard på. Og så er det et laminatskæfte, hvilket gør, at det er super stærkt. Det er ikke er fugtpåvirkeligt på samme måde, som du ellers ser ved træskæfter. Med det her system så får du en utrolig velafbalanceret rifle med lyddæmper. I modsætning til, når du bygger lyddæmperen udenpå, så flytter du balancepunktet. Men med denne her, der har du, den er balanceret med dæmperen. I forhold til kaliber, så kommer den i 308, 857, 3006 og så i en 8,5-55 blaser. Hvis du går på drivjagt, så kunne det her måske være en rifle for dig. Du har et super solidt greb, og så er den gode balance i svinget med riflen. Så den kunne måske være rigtig interessant for dig, hvis du går meget på drivjagt.